Mange lystfiskere oplever juli og generelt de varme sommermåneder som værende de sværeste, hvor i man kan få fiskene til at hugge. Skal man optimere sine muligheder, handler det om at være på pladsen på de mest givende tidspunkter. En af de faktorer, som gør det svært her om sommeren, er blandt andet de varme vandtemperaturer. Temperaturen kan sagtens nå op omkring de her 16-19 grader, og derfor sværger de fleste lystfiskere også til nattefiskeriet eller det tidlige morgenfiskeri. Personligt er jeg selv mest til det tidlige morgenfiskeri, da det her jeg oplever de mest hugvillige fisk og har haft de bedste fiskeoplevelser. Derudover kan man også tillægge vandskiften en særlig betydning. Fisken, som jeg tager i den her film, er taget ved faldende vand, og det gør sig egentlig meget gældende for mange af de fisk, som jeg tager. Det er typisk omkring vandskiftene. Til det meget tidlige morgenfiskeri havde jeg valgt at fiske med et langtkastende blink. Thor fra Falkfisk. Det er et blink, som har en meget livlig gang i vandet, og derover så er det i autentiske farver, hvilket jeg finder mest favorabelt, når vandet er så klart, som det var tilfældet på denne morgen.